Godmorgen. Jeg vil gerne starte med at udtrykke min største medfølelse med Kim Wolds pårørende, som jeg i nat måtte give den definitive meddelelse, at vi nu har et DNA-match imellem Kim Wold og den torso, som blev fundet i forgårs. Anklagemyndigheden ved Københavns Politi har i dag den 16. januar 2018 rejst tiltale mod Peter Madsen for forberedt og planlagt drab mod den kvindelige svenske journalist Kim Wall. Det jeg er spændt på, det er, når den bliver udsat for træk eller tryk, hvordan den